Se, verden er vild, alting er skørt. Bibelens ti bud, de bliver slet ikke hørt. Nej, det som vi mangler er selveste bud. Nummer 11, og det bud, det har jeg fundet på. Og det lyder i korthed som så. Kys hinanden, kærligt og blidt på panden. Kys er jo tegn på en fordragelighed, min behagelighed og min svagelighed. Altså kys hinanden, for det vi er over fanden. Men englene jubler og guderne ler, hvis vi kysser hinanden lidt mere. Velkommen til Smilepausen, som vi sender her for fjerde gang fra Teater 95B i hjertet af Odense. Og vi, det er igen Liselotte Krogager. Og igen Søren Vindel. Og igen Ulle Starup på klaver. Og igen, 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 igen sang vi kys hinanden. Og det må vi jo ikke, for det smitter det der virus. Der er så meget, der smitter. Ja, og noget, der smitter, som vi gerne må, det er jo... At smile. Ja. Og så må vi også godt præsentere dagens gæst. Vores gæst i dag, han elsker revy. Faktisk så meget, så han er formand for det, der hedder Revy Danmark. Han har også sin egen revy her i Odense. Den startede som en vinterrevy, men for få år siden flyttede den ud på Engen i Fruens Bøge og blev til Odense Sommerrevy, der nu er en af landets største revyer. Han er uddannet på Aarhus Teater, men Odense og Fyn, det ligger så dybt i mig, han blev faktisk også Aarhus Fynbo sidste år. Det er rigtig hjertelig velkommen til Lars Arved. Hej med jer derude. Det er dejligt, at vi kan mødes på den her måde i den her svære tid. Og hvad er så mere nærliggende end at grave lidt ned i det gamle revyguld? Det har jeg gjort og fundet en af de sange, jeg sang, fra jeg var helt lille dreng. Og den tror jeg, I alle sammen kender derude. Ulf, værsgo. Ak, så gik der 25 år, fra du havde langt og krøllet hår. Fløjestøj med krave, lille bitte mave, jeg husker det, som var det i går. Du sad her på knæet, under æbletræet, du var en strik, Sonny Boy. Tonerne gjaldede, når lykkeligt du trallede, fuld af musik, Sonny Boy. Åh, jeg var stolt, søn, du var jo så fin. Og når du holdt, søn, din lille violin mod hagen, lignede dit hoved en punkteret node. Lige på en prik, Sonny Boy. Så kom du i skole, du knægt, men dit hoved havde en defekt. Kun musik i pæren drev med hjem fra læren, at du sad og spillede frækt. Det gav mig et knæk, knægt, mund det sår blev lægt, knægt. Da du blev stor, Sonny Boy, i timerne drev du, på skolemuren skrev du, brændt sjofle ord, Sonny Boy. Du snød til eksamen og stjal en trompet. Du tævede damen, der tilfældigt havde set. Du stjal den, du drak mine øller. Slog folk ned med køller. Hvor var du, Arthur? Sonny Boy. Tiden gik sin gang, Sonny Boy. Mest på restaurant, Sonny Boy. Hvor var du om natten, da du fyldte 18 på det store kamp, Sonny Boy? Føjde og fjande, uden at eje en jante, købte du vogn, Sonny Boy. Så ud og køre, ud og forføre pigerne i skoven, Sonny Boy. Jeg ved det godt, søn, der røg du cigaren. Du skulle være flot, søn, så flot, så du lavede barn. I mine laksko, som du havde stjålet, for dine egne var ikke forsoldet. Du er en klokken, Sonny Boy.
Åh, dit dumme svin, Sonny Boy. Tænk, at du er min Sonny Boy. Skidt med promiller, skidt med, at du spiller. Men ikke på galop, Sonny Boy. Klaveret og lampen, de er gået på stampen. Tak skal du have, Sonny Boy. I går hentede foden, chatollet og kommoden. Hvad bliver det næste, Sonny Boy? Det skal jeg sige dig, han henter din far. For det er det sidste, din stakkels mor hun har. Med trods alt, blæs og gør lykke. Blæs mig et stykke. Tak skal du have, Sonny Boy. Efter Lars Arvids dejlige fortolkning af Sonny Boy, en klassiker fra Cirkusrevyen 1967, er det tid til dagens liva. Guldfisken. Jeg blev snydt i den henseende, dengang Alfred fra mig drog. Men jeg videre, at han holdt af mig, for han smilte så polisk til mig, dengang han drog fra mig, og min verden gik i fisk. Hvor du minder
jeg få blå blomster til en blond pige. De er jo ikke blå. Nej, du er heller ikke blot. Det var Sørens. Ja, Sørens sidste fællesang. Nå for Søren. Fra Skala-revyen i 1924, hvor vi var ved sammen om guldfisken, så skal vi lidt frem i tiden, og vi skal lidt nordpå. Vi skal til 1936, og vi skal til Hornbæk, hvor Sigfrid Johansen havde et kæmpe hit, der blev en sand landeplage, hvor han sang om, hvordan det var at være livredder, når luften var 15, vandet var 16, og ja, I kan sikkert gætte pinsalder. Ulf, du kan ikke se, hvad den hat, det var jo Hornbæk, det var ikke Hansholm-revyen jo. Jeg fortæller dem lige en del om en pige, som de kunne have godt af at have kendt. Her er læger de snarligt, hvor lumsk og hvor farligt en livredders liv er bevendt. Min historie er kort nok, ja fakta den kan refereres som trantlig sådan. Luften var 15, og vandet var 16, og pigen var 17 et halvt. Solen var fremme, og skæbnen var ude. Far, her var loddet, der faldt. Se, okay, det var jeg med ære, men det skulle så ikke være. Nu husker jeg ikke, men har jeg fortalt dem, at pigen var 17 et halvt. Se, så var det en formiddag bedst, som jeg står med en pilsner og drømmer mig rig. At der nede fra stranden fra revlen, den anden blev udstødt to skængrende skrig. Jeg fik fat i min båd og kom ud i galop, fik de skængrende pund hævet op. Luften var 15, og vandet var 16, og pigen var 17 et halvt. Pigen lagde harmen om halsen på farmand og gav ham et kys, så det knaldt. Mit liv har du reddet, hun råbte, så dig vil jeg altid se op til. Og kysset var dejligt og godt nok, men salt, og så var hun jo 17 et halvt. Men jeg knugede åren og tænkte, godmorgen min spætte, her bliver du par dag. Men for tanker som disse, der er en emsisse, som rammer sit offer en dag. Denne kærlighedsgud ham, vi ved nok af mor, han gør flere for træd, end man tror. Luften var 15, og vandet var 16, og pigen var 17 et halvt. Solen var mægtig og brættet i båden, og mere end tilladelig smalt. Pigen var følsom på hoften, og jeg tror nok, jeg gled lidt på toften. Men den dybeste grund til, at skorstenen faldt, var, at pigen var 17 et halvt. Når om denne gesiste, hvis jeg kunne digte, så blev det vel til en roman. Nu i spørgsmål, kvinde, det rører mig ikke, skal jeg se sgu meget marcipan. Det der dengang blev gjort, det kan aldrig gås om, og efter ja, så stod jeg gom. Luften var 15, og vandet var 16, og pigen var 17 et halvt. Vi var sgu et stolpar, men hun var uholdbar, nu er hun en arig gestalt. Det liv, som jeg tankeløs redde, har liv til 12 andre nu givet. Min ældste er snesen, den yngste er 8 år, mutter er 40 et halvt. Derfor hør, hvad jeg siger, tag afstand fra piger, der ligger og skriger gevalt. De er ligesom sirener, de tiltrækker en, og så ender det med, du bliver knaldt. Lad det være moralen, pas på unge mand, hvis du våger dig ned til en strand. Når luften er 15, og vandet er 16, og pigen er 17 et halvt. Og ligger på revlen og basker med trævlen, så ender det med, du bliver glædt. En fjer kan jo knuse en rude, når uheldet endelig er ude. Og luften er 15, og vandet er 16, og pigen er 17 et halvt. Vores samfund er i kæmpe krise. Det er der ikke noget at gøre ved. For hver dag, der hører man de vise tale om den store ledighed. Selv blev jeg kaldt op til direktøren klokken 10
Og han sagde, at min tid i virksomheden var forbi. Jeg var blevet for gammel og for langsom og for fed. Så blev jeg en lille smule vred. Jeg har lige slået min direktør ihjel. Han røg ned i skrivebordets overstel. Da han gav mig over frakken, røg han ned og brækkede nakken. Jeg har lige slået min direktør ihjel. De synes sikkert, at det er forfærdeligt. Det er der ikke noget at gøre ved. For jeg havde bare noget så herligt. Da jeg stod ved bussens stoppested. Men da bussen kom, var buschaufføren meget sur. Ja, altså bare fordi jeg spurgte ham, undskyld, hvad koster sådan en tur? Tusind, svarede han, hvis man er dum og unormal. Så blev jeg en lille smule gal. Jeg har lige slået min buschauffør ihjel. Så nu må jeg køre linje 8 selv. Han fik lukket snakketøjet med en neglefil i øjet. Jeg har lige slået min buschauffør ihjel. Hjemme var der også store problemer. Det er der ikke noget at gøre ved. Nej, for min mand han elsker små systemer. Ja, og så må jeg jo bare følge med. Han var rasende, og det var sørme for gement. Ja, er jeg bare skide på ham og altid kom for sent. Jeg skulle holde kæft og bare passe mit komfort. Så blev jeg en lille smule sur. Jeg har lige slået min ægte mand ihjel. Så nu laver jeg kun suppe til mig selv. Ja, det var faktisk kun et nødværn, at han havnede i min kødkværn. Og frikadellerne har pludselig fået sjæl. Præsten siger, at videovold har skylden. Ja, det er der jo ikke noget at gøre ved. Nej, for har man først fået taget hul på byen, så kan det være svært at trappe ned. Derfor skal I alle have et lille råd på vejen. Hvis I møder ældre mennesker på jeres egen, så behandle dem med respekt. Sig aldrig, aldrig nej. For det kunne jo være, det var mig. Og så slår jeg sgu jer alle sammen ihjel. Og så kan I vinke skærmen der farvel. I må hellere holde masken. Jeg har dynamit i tasken. I får 3 sekunder. Pas nu på jer selv. Det var smilepausen for denne her gang. Vi håber, I har hygget jer derhjemme ved skærmene, og vi siger tak til Lars Arved, til de stolte kroger og til vores pianist Ulf Starup. Og tak til jer, fordi I tog jer tid og så med. Tak for denne her gang, og på gensyn med disse velkendte linjer. Livet er et kort sekund. Et med både godt og ondt. Tror man eller håber man, så skuffes man. Livets viser drejer sig, man mødes og skilles. Først en sød og yndig leg. Tak, så kom man hver sin vej. Jeg er gået fra dig nu, skønt jeg holder af dig, du. Derfor siger jeg til dig. Glemmer du, så
så husker jeg det ord for ord. Alting brast, men det gør heller ikke spor. Minderne har jeg, da lov at have. Dem kan du aldrig, nej aldrig tage. Husker du de glæder, som vi sammen fandt? Husker du de tanker, som os sammen bandt? Hver dag og hver en time har jeg talt. Glemmer du, så husker jeg alt.